Og en til. En ordentlig tår. Og en til. Du kan godt, du kan godt tage mere. Hvad laver I? Vi drikker cola på hovedet. Det er fuldstændig umuligt. Lennart og Otto, kommer I lige med udenfor? Så nej, ikke midt i en session. Og så er det isen. Så bare gå til isen. Og spis, spis. Masser af is. Mathilde, hvad med at spise alt det lort? Skal ikke høre på ham. Bare spis, spis, spis. Kom, masser. Lennart, kom med udenfor. Far, du ikke på arbejde? Lad nu være med at give folk ordre. Lennart ved, hvad han laver. Spyt det lort ud, Mathilde. Så er det nu, du siger fra. Kom. Far, jeg er ikke bange for at være tyk. Og jeg er færdig med at prøve at komme til at ligne en eller anden udsultet slædehund, bare fordi, at du er bange for at have en overvægtig datter. Markus, det er klassisk kognitiv terapi. Lennart bruger ikke gradueret eksponering, han bruger flotting. Mathilde ser sine dæmoner i øjnene. Det er ligesom, Lennart? At vi tager en patient, der er højt stærk og stiller ham ud på kanten af et højhus. Kan det passe, at du arbejder på en kort i 9? Ja, det kan jeg i hvert fald. Er du en fucking pissidiot? Hvordan skulle jeg kunne tracke noget på sådan en lille fliseprocessor? Nogen må køre ind og hente min server og mine skærme lige nu. Så jeg ellers kommer jeg aldrig i gang med det fucking pislort. Pisse, de skal klippe computer. Afbedme, om jeg gider høre på den oplæste primadonna. Hvad fanden bilder du dig ind, din fede gris? Som om dit udstyr er så meget bedre end mit. Og jeg skal ikke ud og køre med den der trailer. Det bliver uden mig. Tissekone skærme! Hvad er det, der sker for? Ja. MBT. Lige præcis. Ja. Det er godt set, Sirius. Det er lige præcis MBT. Hvad er MBT? Ja, det må vi tage senere, fordi lige nu er vi nødt til at køre ind til Emmentaler og hente nogle ting. Ikke, Markus? Jo, kom. Mentaliseringsbaseret terapi. Man bruger rollespil og simulationer for at opnå en følelsesmæssig reaktion hos patienten. Ja, det er så en meget for simpel forklaring, den der, ikke? Men altså... Ja.